Liam, du er jo ikke typen, når man ser på dig, kunne du godt ligne en, der dyrkede rigtig, rigtig meget sport. Det gør du. Du er ikke sportsinteresseret som sådan, når det er i fjernsynet. Nej, jeg er ikke så meget til at kigge på andre mennesker godt. Det er sport. Sport. Nej, det er ikke noget. Fodbold? Nej, kan ikke I stoppe? Nej, jeg blev tvunget til at være Liverpool-supporter af min farmor. Men du har en rar farmor. Ja, men hun er skidesød. Det var traumatiserende, tænker jeg. Hvad er det, der gør, at du bare ikke hopper på tennisbold? Jeg ved det ikke. Jeg vil hellere sidde og koncentrere mig om mig selv. Jeg er sådan en egoist. Og sidde og se drabelige gyserfilm til klokken 6:30 om morgenen. Zombiefilm midt om natten og blive provokeret og føle angst og vågne op og tænke, det passer jo ikke. Jeg tror... Det er sådan noget. Helt vildt med. Jeg tror lige, at hvis... Og nu giver jeg dig en form for godt råd, kan man godt sige. Du skal lige møde Rasmus Lykke. Han ser sådan her ud. Rasmus Lykke, han er sportskommentator på den TV-kanal, der hedder Kanal Sport. Du kender ham ikke, vel? Nej. Når du lige ser ham, nej, det kan godt være, du kender ham. Han laver highlights-programmer for primært Danmarks og Jyllands-serien i fodbold. Hvad er det? Så er det der Superligaen? Nej, det er under Superligaen. Så er der Superligaen, så er der 1. division, så er der 2. division, så er der Danmarks Jyllands-serien, så er der Sjællands-serien, og så er det spredt. Det bliver meget langt. Nu skal du høre, når han er på arbejde. Sådan her lød det for lidt over en måned siden, da han kommenterede Danmarks og Jyllands-serie fodbold på Kanal Sport. Der blev ikke scoret mange mål, men der var dog flere chancer. Og her bringer Bording IF sig foran, da et indlæg bliver ramt korrekt. Det er rigtig, rigtig flot det her. Og kig så rigtig godt efter. Det er et godt forsvarsspil med blod, sved og tårer. Prøv at høre, det er godt spiket, men rimelig ordinært, ikke? Jo. Sådan lyder en speaker. Men prøv at høre, han er et godt bevis på, at i hver virksomhed skal der være mus-samtaler. Det er det, der hedder medarbejderudviklingssamtale. Ja. Sådan lidt et form for forældre, eller det er det jo så ikke, skolehjem-samtale, bare mellem arbejde. Når man er voksen. Samtale. Ja, fordi prøv at høre, Rasmus Lykkes chef har tydeligvis sagt til ham, Rasmus, prøv at høre, når vi er kampe med Bording, IF, Røvbøvle, FC og Frem, så bliver du simpelthen nødt til at bruge noget fed musik, lige lægge lidt mere energi i det. Og det er din speak, jeg taler om. Prøv at vise noget sjæl. Og prøv at høre lige, nu skal du prøve at se her. Man må sige, at den her mus-samtale i den grad har været givetig. Der er blevet skruet godt op for alle knapperne. Der er simpelthen helt lortet røget op på 10, ikke? Og jeg vil godt sige, kære seere, vi har her på Natholdet ikke manipuleret på nogen måde, det kan jeg også sige til presselåsen på TV2, men det her klip overhovedet, for et måneds tid efter mus-samtalen, der lyder Rasmus Lykke nu sådan her. Så skal vi en tur til Københavns lokalopgør videre mod Frem, og de synger stadig det her Frem-fans. Videre forsøg, nej, målmand, det han redder Frem, de synger stadig. Det gælder altså om at have lykkehjul i sprøjten, kan man da vist godt sige. Og prøv lige at se den situation her. Det er ikke ligefrem lykke, som han har. Det er keeperen, som ikke holder fast i bolden, men han når altså ikke at få mere ud af det. Han bliver spillet frit, og han kasser den ind! Det er helt op i optaget! Det er fuldstændig vildt og gode pølser altid. Alle på Søren, dem skal vi snart til at smage. De kommer hver gang. Så vil jeg se FC Øresund vinde ud. Mål over Virum. Bolden rammer og spiller den, går ind. Da han står inde i målet, den er gået ind der, hvor det er fantastisk. Og Gud, han scorer igen, han scorer igen. Men man kan til ham, der går ind. Ja. Skud ned, der går ind. Er min rebound. For det er USA. Det kunne jeg godt lide. Prøv at kigge fra fuldstændig ordinær til simpelthen verdens bedste fodboldkommentator. Han lyder som om, han har set fodbold sammen med Uso. Han ser på det arabiske kanal, og det lyder lidt sådan der. Hadi, altså, gol! Du ved, sådan helt vildt. Men nu kan jeg forstå, hvad der blev sagt, at det var... Hvad var det der? Friske pølser altid? Jamen, du kan lige prøve at se det igen, det med pølserne, det er valet vi nemlig også ved. Han kasser den ind, det er helt op i optaget. Det er fuldstændig vildt og gode pølser altid. Alle på sådan, dem skal vi snart til at smage. Okay, det klækker, mand. Okay. Spørgsmålet er nu lige om... Kanal Sport, det er nok en af de kanaler, du køber til i parken derhjemme, ikke? Det gør jeg nu. Ja, det kan jeg vel love dig for. Jeg kan sige, at man kan følge Rasmus Lykke og de mindre fodboldrækker, og der er simpelthen ingen grund til ikke at gøre det. Og det er på Kanal Sport.